Hans komiske geni og hans fuldkommen surrealistiske galskab bryder alle dramatiske, fysiske og psykologiske love. Aftenen er og bliver Dirch Passers. Skål for vores allesammens Dirch! Men er det ikke Kjeld Petersen? Dirch Hartvig Passer? Ja! Kom! De er sjovere end nogensinde. Der er ingen, der har dit talent. Ingen. Du er min bedste ven, Dirch. Du er alt for god til at rende rundt og spille en hjælpeløs tosse. Men det er jo ikke meningen, at folk skal grine på den her måde. Nej, men de griner, fordi de gerne vil grine. For du er en morsom mand. Du kan ikke bare komme og gå, som det passer dig. Onde tunger vil måske sige, Dirch, hvor længe skal vi egentlig blive ved med at elske ham, når han så åbenlyst foragter sig selv og sin métier? Mor, jeg er færdig! Hold kæft, hvor er det god. Ej, det var sgu dejligt. Der er mange ting, han budt mig. At dø på premiereaften, det er sgu godt nok det værste. Du skal ikke hjælpe Kjeld. Du skulle hellere tage og hjælpe dig selv! Den dejlige aften. Ha' en god aften. Hvorfor? Hvorfor hvad? Hvorfor elsker de mig? Altså, jeg vil virkelig gerne det her. Jeg håber ikke, det er for at give anmelderne ret, for de er fulde af lort, der. Jeg har spildt min tid. Både jeres og min. Ja, jeg skal nok være der meget mere for jer alle sammen. Og det synes jeg, I skal vide.